Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen. Velkommen til kanalen. Det er Christian, der er her. Og velkommen til Path of Exiles. Det er et gammelt spil, men det er også et fedt spil. Jeg har dog ikke spillet det så meget som mange andre. Det her, det er et spil, det er... Nej, 7 år gammel efterhånden, men det fungerer stadig rigtig godt. Det er Diablo. Det, der er bare fedt ved det, det er, at det er gratis. Man kan hente ind på Steam, man hælder bare ned. Hvor lige man skal lave en account, og så kommer man i gang med at spille. Og der er forskellige classes, man kan vælge imellem. Jeg har haft en Templar, og jeg har lige lavet en Ranger, så I kan se fra starten af, hvordan man spiller det. Så, men det er bare det, man gør, og så siger man play. Man kan vælge mellem de her 6 mennesker her. Der er Duelist, Witch, Templar og så videre, så har vi også den her Ranger her. Der er lige en tutorial, man skal igennem. Som sagt, det er sådan online, så der er en masse, der er en chat herude, så man kan se, hvad folk skriver og sådan nogle ting. Og som sagt, det er Diablo. Det er lidt dystert, men det er rigtig fedt. Ja, så døde han, og vi skal lige skyde dig. Så du dør nu, sådan. Burning Arrow. Se, Burning Arrow, nu har vi fået en ny skill. Lige på den. Det er den her. De her gems her, det er nogen, man sætter i. Ligesom i Diablo, så sætter man dem i. Hvad hedder det? Sin våben og sådan ting. Og så kan man så gøre forskellige ting. Den her, den gør sådan, at jeg får et nyt angreb. Og så kan jeg sætte den i den grønne slot. Og så kan man også level dem op. Jo mere du bruger dem, så leveler du dem også op, og så bliver de bedre. I kan se, at vi har et lille kort op i bunden. Jeg kan selvfølgelig lige have det sådan her. Det er sådan, jeg altid har spillet Diablo, så det vil jeg også gøre her. Og som sagt, lige nu er vi bare en ranger, vi skal bare rende rundt, vi skal bare overleve lige nu. Låse op for alt. Der er en masse, der stadig spiller det her. Der er sådan forskellige sæsoner. Der er også hardcore, hvor at det gælder om ikke at dø, dør, så ryger du ud af hardcore, og så må du så prøve at se, om du kan bare spille standard. Jeg har slet ikke gennemført standard endnu. Ups, vi skal lige væk derfra. Lad os lige sådan her. Død. Der er en chest herovre. I kan også godt se, at nu har jeg fået et nyt angreb, så hvis jeg højre klikker, så skyder jeg en bedre pil af. Sådan. Pierce support, så hvad har vi fået der? Vi har fået endnu en gem. Hotile from support. Det vil sige, den her, hvis vi har den her i, så kan vi måske skyde igennem nogen. Så det vil sige, at så kan vi ramme 2 for eksempel. Det er super godt. Så. Som sagt, det her, det spillet går ud på. Vi har lige fundet armor her. Det er ikke alt, man kan bruge fra starten af, så det skal man hele tiden holde øje med. Man skal også holde øje med, hvilke gems kan man sætte i. Fordi igen, man er nødt til at tænke over, hvad man bruger hele tiden. Sådan, væk med dig. Bum. Sådan. Ikke så meget pjat der, de skal bare dø. Det her, det bliver hurtigt sværere, kan jeg love for. Der er mange monstre senere hen, som vi skal nedlagt. Men lige nu, der er det meget tutorial. Overleve den her strand her. Sådan. Død. Det er det. Død. Åh, det er en blinkud. Dammit. Jeg tror, de ændrer sig en lille smule alt efter, hvordan man spiller. Altså, den her strand, den forandrer sig, synes jeg, hver eneste gang, jeg har spillet den her. De er også døde, yes. Og det er bare til vand, så der er ikke noget, så vi fortsætter herop til. Jeg tror lige, vi gør sådan der, så I bedre kan se, hvad der sker. De bare drowns alt det er zombier, udøde og så videre. Sådan, død. Du er bare død. Det der er det fede ved det, det er også, at jeg har mana her i 2, 3, 4, 5, så kan man få mana og sådan ting tilbage. Det så er, at ligesom jeg ved, så forsvinder de ikke. Selvom jeg dræber min mana, så regenererer den efter noget tid, og sammen med min health. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Det er lang tid siden, jeg sidst har spillet det. Sådan, vi gik en level up. Det her, det er en skill tree. Det her, hvor man starter, og der findes mange fede builds, man kan gå i gang med. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor det er, vi starter henne. Vi starter heroppe. Evasion and life, eller increase projectile damage. Jeg vil godt lige have lidt mere. Sådan der. Jeg vil godt lige have noget mere angreb her. Hvis man kan se, man kan level up sindssygt meget. Og som sagt, der findes på nettet, du finder så mange forskellige builds til det her. Jeg bare gå ind og lede efter det. Der findes der en masse builds, som man kan bruge til endgame og så videre. Ja, lad os prøve at se. Hallo, er der andre, der vil skydes?
Jeg har en bue og en pil. Hallo. Så er der en 2 på en gang. Det er ret fedt det her med det der... Oh shit. Jeg tror ikke, han har lyst til at lege. Ups, jeg skal lige væk herfra. Sådan, du kan bare brænde lidt. Hvorfor helbreder du dig selv? Det er ikke fair. Ja, ja, jeg ved godt, at min skills bruger mana. Sådan, det var godt. Altså lige, du skal også bare dø, sådan. Er der andre her, der lige skal dø, inden jeg samler alt mit loot, fede loot sammen? Nej, godt. Lad os se, vi har fået. Hvis man holder alt nede, så kan man se alt det der er. Så vi har fået en ny bue, vi har fået noget Rift Maul, vi har fået en Plate West. Så vi har fået en masse ting. Meget af det her kan vi ikke bruge. Lad os kigge på det alligevel. Alt det her røde, det kan vi ikke bruge. Det er ikke identified. Den der vil jeg slet ikke kunne bruge, fordi det er ikke et våben, jeg bruger generelt. Jeg har fået den her Driftwood Wand, det kan jeg heller ikke bruge. Crudebow, det der har jeg fået nogle nye. Jeg ser, der er nogle nye slots i. Men den her for eksempel, der er de forbundet, så de arbejder sammen, de to der. Så der er det vigtigt, at man holder øje med, hvad for nogle gems. Hvis du har en gems, der supporter en anden gem og sådan nogle ting. Så det skal man huske at holde øje med sådan noget. Sådan der. Men nu kan vi komme ind. Ja, jeg fik ham. Lion Eyes Watch, det er sådan det, man starter. Sådan en startby. Det er der, man starter ud derfra, kan du få missioner, og du kommer videre rundt til andre steder på øen. Jeg tror, du er på en ø. Tror jeg nok. Du er i hvert fald skibbruden. Og så skal du så prøve at overleve. Flask refills. Som I kan se, flask refills when you enter town. Så det vil sige, at nu, hvis jeg har brugt nogle af dem her, så vil de blive fyldt op igen. Den lagger lige lidt her. Jeg beklager meget, folkens. Og jeg skal lige låte alt ind. Der er mange ting herinde lige nu. Der skal vi ikke hen. Den er den forandret sig? Nej, det har den ikke. Jeg skal bare herop. Wow. Hej. Spændende. Det er det stash. Der kan man lægge alle sine ting ned, så der kan du skifte. Hvis jeg nu havde en, der kunne bruge den her, så kunne jeg lægge den her over i. Og når han så kom ind til byen, så ville han så have den, for eksempel. Det er lidt lige meget for mig lige nu. Nessa? I've seen you before. Lion Eyes Watch isn't much, but it's... God hasn't... Ja, der er en ø, og bla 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 bla. Travel, så I kan se, at vi får forskellige quests her. Ja, det er fint. Og se, så har vi klaret den her, vi klarede ham der Helic, der er den store der. Og så får vi sådan en ting, vi kan bruge. Split arrows, ice shot, og den der. Cross blades, gal range, arrow, og... Altså, så vi kan vælge her, hvad vi gerne vil have. Den her... Attack engine, increased range, icy blades, den der var i tredje, det var, nej. Okay, den her, den require a melee weapon, vi har ikke noget melee weapon, vi bruger bue og pil, så det kan vi ikke bruge tid på. Ice shots, så kan vi skyde med is, split arrow. Den her kunne faktisk være god, fordi den gør sådan, at vi kan... skyde flere pile af, måske. Jeg tror, vi tager den der. Det der så er, det er, at vi er så nødt til at sætte den i den der, måske. Så vi er måske nødt til at give vores piercing shot op. Det ved jeg sgu ikke helt, om jeg har lyst til. Det er faktisk en average deals chaos damage in an area of... Okay, den der kunne faktisk være sjov. Den der. Der har vi sådan et område, hvor vi rammer, og så giver det chaos damage. Meget godt, de så viser det. Og så kan I se her. Så kan I så se, hvilket support gen, hvilket gem, som man så kan bruge. Jeg anbefaler, at man bruger den her Mirage Archer support. Så på den måde, så får man en guide til, hvad man skal vælge af gems. Men hvis vi tager den der... One hand... den der. Så tager vi den. Goodbye. Stay sharp. Lad os prøve at se. Vi skal snakke med en af de her to her. Problemet er der så. Round dead. Goodbye. Nope. Er det dig, vi skal have fat i så? Hello.
Jeg kan godt sælge nogle ting. Vi får ikke brug for et... Det vi får, det er, at vi får sådan nogle scroll fragments og sådan noget ud af de ting, vi sælger her. Alt det, det skal jeg ikke bruge. Den skal jeg heller ikke bruge, fordi jeg har den der, den er lige så god. Og så får vi de her scroll fragments. Så hvis vi har fået en mere, for eksempel, så har vi fået en scroll of wisdom. Så vi kunne måske godt, den der får vi heller ikke brug for. Men så får vi sådan en der transmute shard i stedet for. Så er vi lige tilbage. Vi accepterer dit tilbud. Hvad kan vi købe? Kan vi købe nogle... Kan vi identificere noget? Det kunne jeg godt tænke mig at vide lige nu. Det kan vi ikke lige. Jeg ved ikke, om det er, vi skal snakke med, eller om vi skal snakke med en anden ende. Oh. Så herovre, hvis vi snakker med dig. Greetings. Det er sådan, at køber ting af dig. Jamen. Der er en måde, hvor vi kan identificere alle tingene på. Okay, vi venter lidt med at identificere de her ting her. Så væk med dig. Væk med dig. Vi sælger det senere. Vi har ikke så travlt med at tjene penge lige nu. Det vi skal finde ud af, det er, om vi skal bruge den her, om vi så skal skifte Burning Arrow ud. Okay, vi venter også lidt med den. Vi har faktisk en. Lige med dig. Og der er godt til at komme ud. Vi har faktisk dem hernede, dem så jeg ikke lige. Vi har dem hernede. Men dem her, der kan vi identificere dem her. Igen, det er ligesom Diablo. Ja. Den her, den har en armor på 26. Den har en armor på 36. Jeg tror, vi tager den der. Så det vi kan gøre lige nu, det er at finde den her. Hvad skal vi bruge den til? Jeg ved det ikke. Vi gemmer i hvert fald den indtil videre. Dem her, dem sælger vi bare. Vi kan ikke bruge de her to. Armer til noget som helst, så dem sælger vi lige. Sådan. Yes, sådan. Det var godt. Goodbye. Og er der andet, vi vil? Nej, det er der ikke. Men så skal vi jo bare ud igen. Så har vi... Vi skal finde en chest nu. Det er det, folk vil have os. Det er, vi skal finde en chest. Så, men som I kan se lige om lidt, så bliver det her spil lige pludselig lidt sværere. Så det er vigtigt, at man hele tiden har styr på sine heals og sine mana og sådan nogle ting igennem hele spillet. The Coast. Den skal lige load ind, folkens. Klart det, at det er gratis. Tænk på det, at det er gratis. Og det er så godt. Lad os se. Vi skal finde en ø. You entered the coast. Og det er fint. Vi er ved en kyst. Det kunne jeg ikke se. Vi var ved noget vand. Er der nogen, der vil skydes? Lige nu der tror jeg, altså vi har den der chaotic der, som vi beholder. Sådan, du bare dø, kan du? I kan også bare dø. Sådan, ups. Sådan. Hvis man holder shift ned, så kan man angribe uden at bevæge. Så det er også vigtigt at huske det. Rusted sword, jeg ved ikke om vi kan bruge sådan noget, hvis vi tager den bare lige op. Og så kan vi altid sælge det måske. Hvis vi ikke har plads til det, så må vi bare smide noget af det. Altså det er en god idé at... Sådan. Wow. Sådan. Gider I godt lige at flytte jer? Sådan. Hvad er hende herovre, der skyder? Okay, der vi venter lige med. Vi skal lige overleve det her, som sagt. Det bliver lige pludselig lidt sværere. Sådan. Det, ja, jeg ved godt, at min gem er gået en level op, og jeg skal nok kigge på det lige om lidt, sådan. Sådan der, og de leveler op. Sådan der, og det betyder, at de her gems her, de er lige blevet level 2, og det betyder, at det bliver lidt bedre. Og så fik vi en del loot, gør vi ikke? Jeg synes, der kom noget. Vi skal lige have en hat, tak. Driftwood Scepter kan vi ikke bruge sådan noget alligevel. Glassblower's Bubble. Improve the quality of a flask. Vi tager denne her nu. Så bliver den der lige bedre. Som I kan se, lige pludselig den er blevet bedre, så man kan opgradere en masse ting i den her. Jeg synes, der var noget her. Interact. Nej, jeg venter lige med det der Metamorph Encounter, fordi det er slet ikke styr på, er noget nyt, der kommer til spillet. Så
Oh shit, jeg skal væk, jeg skal væk, jeg skal væk, jeg skal væk. Jeg skal bare væk. Der var en eller anden, der begyndte at kaste ildkugler efter mig. Det er godt. Fallout scroll er altid godt. Sådan. Vi fik nakket nogle kannibaler der, det er godt. Jeg har ikke lyst til at spawne dem der lige nu. Af en eller anden mærkelig grund, så er det ikke det, jeg lige føler for lige nu, at vi skal spawne en masse ting, som jeg ikke helt ved, hvad er endnu. Ah, langt er vi heller ikke kommet. Du kan bare dø, kan du? Sådan. Det er ikke så svært, de skal bare dø. Vi skal bare skyde dem slag ind, hvis du har collected enough sample for tans. Okay. Så vi skal bare skyde en masse, og så får vi nogle samples, og det er det tan, han skal have. Og så er han glad. Small mana flash. Så fik vi noget mana igen, det er jo rigtig godt. Hallo, er der nogen hernede? Nogen, der vil skydes? No. Er der ikke? Dammit. Nej. Der er heller ikke nogen. Så, men I kan se her, det er min quest lige nu. Pound of Flesh, Mercy Mission, Enemy at the Gate. Den har vi klaret, vi har stået ham ihjel, så den der. Der skal vi finde medicine test, og den der. Der skal vi samle de der samples der. Det er faktisk det, vi er i gang med lige nu. Lad os se, om vi kan gøre det. Eller faktisk, så må I vente. Fordi folkens tiden er faktisk gået. Så jeg vil sige tusind tak, fordi det var smadret, smadret hyggeligt. Det her, det er Path of Exile, det er gratis. Det er godt nok gammelt spil, men det fungerer stadig rigtig, rigtig godt. Hvis I vil gerne vil se det her, mere af det her spil, så husk at like og subscribe og kommentere nede i, nedenunder. Og så kan det godt være, at jeg spiller noget mere af det her. Men indtil næste gang, folkens. Hej hej.